Vejle Fjord og området omkring fjorden byder på helt særlige oplevelser. Området forener vores smukke danske natur med enestående muligheder for eksklusive velvære og sundhedsoplevelser. Et stærkt grundlag for at skabe mere turisme og vækst i Vejle og omegn. Kom med på en rejse til fjordens stjerner. Det første, der lyser op, er hele 3 bynære strande. Fra den 27 meter høje store klit ved Hvidbjerg Strand til det familievenlige vand og sundhedsområdet ved Albuen eller badelivet ved Tirsbæk. Ude på fjorden er de mange windsurfere, roere og kajaksejlere tæt på det smukke vand. Og for de rigtige sejlere giver den lange Vejle Fjord særlig mulighed for vind i sejlene. Er du mere til action, er der rig mulighed for kapsejlads, vandski eller anden vandsport. 3 af de mest kendte stjerner er dog hotellerne, der ligger langs fjorden og tiltrækker gæster fra ind- og udland. På hver sin side af fjorden ligger helt unikt 2 eksklusive spa-hoteller på højt internationalt niveau. På sydsiden Comwell Kellers Park med 5-stjernede wellness- og konferencefaciliteter, som netop er blevet kåret som landets bedste feriehotel. Det var hjemmerøget laks. De smukke rammer byder blandt andet på gourmetoplevelser, individuelle behandlinger, udendørs spa og meditation. Ikke langt derfra, for enden af Munkebjerg Bakke med de berømte hårnålesving gennem Bøgeskoven, finder vi det legendariske Hotel Munkebjerg, som i mange år har profileret Vejle med sin beliggenhed, sit køkken og gode vine. Bag Hotel Munkebjerg ligger Vejle Golfklub med Danmarks smukkeste golfbane. På nordsiden af fjorden toner Hotel Vejle Fjord frem som et slot. Som gæst føler du dig også kongelig i de enestående termiske bade med wellnessbehandling og betagende udsigt. Eller som grundlæggeren af stedet Christian Saugmann sagde, naturen her er smilende og af enestående skønhed. Hotellerne ligger netop smukt i det kuperede terræn og omkranset af skove. Det gør også området omkring fjorden til en perfekt ramme om motion og naturoplevelser. Løb, cykling eller teambuilding. Godt, Mikkel, så kører vi stille og roligt nedad. Der er også en række begivenheder ved fjorden. Mest kendt er allerede den nye augusttradition Vild med Vand, som handler om mode, mad og markedsstemning foran Vejles ikoniske vartegn Bølgen. Og som handler om muskelkraft, når hundredvis af svømmer og crawler på tværs af fjorden. Vejleområdet har allerede Danmarks næsthøjeste vækstprocent i hotelovernatninger, og vi er kun overgået af København målt på konferenceovernatninger. Og med landets største koncentration af spa- og wellnessoplevelser på internationalt niveau har vi potentiale til mere. Ifølge forskerne er der en global megatrend inden for natur, sundheds- og velværeturisme. Derfor var Visit Vejle også initiativtager til det store regionale udviklingsprojekt Welcome, der har skabt idéer til en række nye rekreative oplevelser, som kobler spa og wellness med sunde fødevarer, motion og friluftsliv. Med vores vision om Vejle som Danmarks centrum for natur, sundheds- og velværeturisme, kan vi skabe et endnu bedre turistområde, der giver fremtidens turister oplevelser i særklasse. Oplevelser, der lever længe.